kender den alle, hvad end den er kort eller lang. En dag der kryger vi som et eventyr, gamle historier om mennesker, nisser og dyr. Det er julen, der kalder, det er julesne, der falder. Det er fest og raballer nok en gang. Det er julen, der ringer, det er popperne, der springer. Det er julen, der bringer klokkeklang. Det er julen, vi kender, det er julelys, der tænder. Julen begynder og ender med en sang. Der var en gang. Inde midt i Dronningens København ligger en stor gammel bygning. Her har Danmarks Rigsarkiv til huse. Rigsarkivet er det sted, hvor... Men det ved vi jo forresten godt alle sammen. Rigsarkivaren kender de fleste sikkert også. Han hedder Bertramsen, og det er ham, der holder orden i alle de mange papirer og pergamenter, godt hjulpet af sin datter Josefine, som er Bertramsens utrættelige sekretær. Og hvad de to ikke kan overkomme, klarer så af stedets arkivnisse, Gyldengrød, som ved lige så meget, eller måske endda mere, om arkivet end Bertramsen selv. Også Gyldengrød har en hjælper. Det er Pyrus, som er i lære som arkivnisse, hvis han da ikke lige er på skole, som alle andre unge nisser under uddannelse. Og nu er det altså atter blevet december, så man ikke også alle i arkivet er optaget af den kommende højtid. Det er julen,